Nej, vi tager billeder. Sådan. Hej så alle sammen. I dag, eller igen i dag, vil vi prøve at... Ikke dreje kameraet så. Nå ja, okay. Så vi vil gøre noget med det her. Det er chili. Chalet bitches. Jeg var helvede. Jeg tager bare en bid. Jamen, kan du lige holde kameraet? Det er 2 sekunder. Ja. Sådan. Og vi vil blende chilien og sodavand. Og sodavand vil vi også have med. Der er blenderen, og putter det i. Det her bliver frem i. Tager vi lige en slurk først. Kig på mig. Fedt nok. Så hælder du i. Ja. Og det er Fanta og chili. Fanta og chili. Jeg tror ikke, det bliver så helt vildt lækkert. Det tror jeg ikke på. Hvad skal vi finde noget mere krydderier? Ja, vi skal fandme have noget krydderier. Ikke det der. Skal vi prøve... Nej. Det er ikke det der. Vi har allerede chili i. Det er salt. Okay, hvad skal vi tage mere? Skal vi ikke tage noget paprika i eller sådan noget? Skal det ikke bare være en chili souvenir? Jo, det tager vi. Chili souvenir. Chili one. Fanta. Fuck, det går langsomt, det der med. Det ved jeg godt. Det må være fint. Så. Fuck, jeg tror, der kom lidt for meget. Det er meget chili. Okay, der er fandme meget chili i den, tror jeg. Det er chili souvenir. Okay. Hvad er det? Ej. Det er bare en shake. Fuck, hvad det her der. Skal vi prøve? Bare en lille smule. Prøv at lugte til det. Skal vi prøve lidt? De så hætte. Hvad fuck var det her, det var? Den her... Hvad fuck er det? Til 1 krone. Det er noget i Italien. Til hvad? Det ved jeg ikke. Jeg er ret. Prøv bare lidt. Jeg aner ikke, hvad vi blander sammen. Men jeg tror ikke, det bliver så salt godt. Det var salt. Oh my god. Ups. Fuck ja, det gør. Det var salt og sodavand. Og der er altså masser af brus i den sodavand der. Så jeg ved ikke, om der sker noget. Tror du, der sker noget? Vil du få hygge? Ja, jeg har masser af hygge. Prøv lidt af det her. Hvad var det var? Fuck. Det er noget korinti. Jeg kan ikke engang lide det. Det ved jeg sgu heller ikke, om jeg kan. Okay, skal vi prøve? Så bare lige prøve bare at blende. Ja. Og alt det, vi har puttet i, det ligger dernede. Ser det klamt ud? Vi skal være sikre på den. Nej, den der. Du kan sætte den forkert på, mand. Nej, prøv det vent. Kan du lige få den på? Jeg kommer lige lidt. Tror du ikke, den er på snart det? Sådan. Okay. Ja, så går vi i gang. Oh my god, stop. Fuck, der blev løg næsten af. Oh my god, det er klamt. Jeg tror, det er fint. Nej. Det er i hvert fald fint. Sådan. Det ser mega... Tag den lidt mere og film på det. Det ser mega klamt ud. Drik du et glasses. For 2 glas og det der. Og så er der nogle sugerør, så vi drejer. Okay, vi skal hen til vasken, når vi gør det. Jeg tager glasene. Nej, prøv lige se det. Fuck, det er så klamt ud med det her chili der i, mand. Der er både salt og alt muligt pisse i. Salt, chili og et eller andet, som vi ikke ved, hvad er. Har vi puttet i. Duft til det. Fy, nej, det er lige før jeg ikke tør alt rigtigt, mand. Ej, i bunden.
Fuck. Oh my god. Jeg skal lige have en kaktus. En kaktus. Det er jo farvet. Nej, det var ikke. Det var bare chili. Det var bare chili. Frisk chili. Så skynd dig herop. Bare lidt til at svare. Sådan, det er fandme nok. Det bliver ekstremt klamt, det her. Du fik ikke så meget. Sådan. Det er cirka meget. Og det her, det bliver ekstremt klamt. Ekstremt klamt. Kan man se det, tror du? Prøv lige at sætte den. Det bliver ekstremt klamt. Lige sæt den her. Det er sådan her. Så kan vi jo se det. Nå, ja, okay. Sådan der. Skål! Det her, det bliver klamt. Fuck, det er stærkt. Fuck, det er stærkt. Oh my god, fuck, det er stærkt, det her, mand. Oh my god, jeg tror ikke, vi skulle have puttet så meget chili i. Okay, sådan der. Oh my god. Fuck, det smager klamt. Fuck, det smager klamt. Åh, det er stærkt. Åh, det er stærkt. Men Jimmy, tror du, vi skal drikke mere? Ikke af det der i hvert fald. Det er fandme stærkt, det her. Okay, det er stærkt. Du får noget på trøjen. Det er stærkt, det her, mand. Det her, det skal væk. Hvad? Der er ingen, der skal smage det her. Skal det? Okay, I skal ikke prøve det her derhjemme. Det er ekstremt. Men hvis I vil, og I tør, så skal I bare have masser af chili i hvert fald. Send chili sodavand til 12, så kan I få den her med hjem. Nå, men Ebak siger... Han siger farvel. Og hvis I har nogle udfordringer, så bare send dem. Ja, send dem. Masser af udfordringer. Skriv i kommentarer. Kom bare med dem. Alle simpelthen. Bare kom med dem. Yeah. Ebak siger farvel herfra. Jimmy, du skal lige tjekke om den her rekorder. 3, 2, 1.